Obama på? Jo, vi tager Barack Obama på, og vi hej og velkommen igen. Vi er, Jeg svarer kun på det, du siger nu. okay. Vi er i gang med Combat Arms EU igen og igen. Og i denne omgang, der vil vi fortælle lidt om noget glitches. Kan der nogle glitches? Ja, jeg kan en masse. Hvad er det bedste? Det er den glitch der er et sted. Ja, bare fortæl kunderne det. Kunderne. Okay. Fortæl Den seeren bedste derude. glitch i verden, det er i Junkflare. Hvis man bliver ved med at løbe ned i tanken og har en ven, der kigger, lige pludselig, så skal I holde øje med, at der er en af jer, der bliver usynlig. Og så siger jeg stop, og så er I udødelige. Ja, jeg kan desværre ikke lige filme, hvor glitchen er, men det kommer på et Den er tidspunkt. virkelig sand. Ja, det er Hvis rigtigt. man gør det for meget, så ryger man bare igennem jorden. Ja, og så falder man igennem med dem. Det er ved de to tanks i Junkflare, så hakker man ned i den ene tank ved holderen, eller hvad Man det skal er. gå helt ind i hjørnet og sætte sig ned. Og så rejser man sig op og løber frem og tilbage ved tanken. Og kigger ned i bunden. Og man behøver ikke at hakke. Det er bare Nå, det er lige meget. fattige numser, de gør. Yes. Ja, jeg gør vel, men... Jeg vil faktisk gerne lige være en kinesisk dame, hvis det er okay. Nej, hvor hun griner den her. Hvad med at være amerikaner? I man. Okay, det er godt nok en dame. Ja,